big one. Good. Thank you.
过吧，从人上上去。Simon, dekat bafet ha. Buya. Yo, kamba Simon. Dah kamu bafet Simon tu free. Kau. Yeah.Han skal bare prøve at høre her, når han kommer. Han skal holde klaret nu, og så skal han gerne give det bedst. Og så rejse det ind i det. Simon, han. Simon, der er så stå og lave en hånd. Ret op, ret op, ret op. Okay. Det er lige op, der er klar. Det er smart, at du lige tage den frik i. Det er bare sådan. Hold da kæft. Her er faktisk tæt på. Ja. Nej, det var han nok. Det var der egentlig ret. Det er ikke rigtig mange arbejde. Ah!
Ej, de er vilde, de der skilder, hvor man ikke skal bekymre sig om at komme til at køre for hurtigt. Altså, for at få... Ja. Men det er jo vejret 4 år, så den kan bare sætte mig ned i fanget. Det var så fordi, den sidder på en automat. Jeg kan se, det bare siger, at der er Ja, hvor er I på det? Jo.